Det hjælper, vi står her ved en mærke i Kiwi-vogn, som vi ikke har taget. Og så har vi tænkt os og ikke at tage den der tiger. Hvad så, man? Du har ikke set for lige nogen. Ja, altså. Og der siger der ikke en tiger. Og det skal vi ikke tage. Ja, og der var nogle skudtasker inde i sig. Okay, det var skudtasker. Okay, men vi skal nu være gode. Vi siger bare, at vi er en kiwifond. Spørg, hvor jeg fundet dem her. Så siger bare, at der er nogen, der har taget det. Det her, det kan jeg. Nice! Meget søde mennesker. Ja. Kiwis befolkning stikker vi den her. Hvad skal vi så gøre? Ej, vi sliger vores tasker. Hvor vi er ved at miste vores tasker. Hej. Kommer der lige. Kom i med. Ja. Vi hjælper simpelthen bare mennesker. Der var altså en tyr. En tiger. Det vidste vi ikke. Ja, vi er taget. Og vi er nice. Ses der. Så skal vi finde kiwi. Ses der.